say Justin to Justin. Venner, guess what happens? Har hun fået en kæreste? Som old man i dag. Det står med skridt fra skruer. Jeg tror, at hendes øre er for store. Man har vel kun det sjov, man selv laver, er det ikke det, man siger? Jeg er så træt. Jeg kunne ikke sove, så jeg tror også, hvis jeg faldt i søvn til noget 1:30 eller sådan noget. Det er klokke. Det er også tidligt, mand. Jeg vil hoppe i bad, og så er jeg forhåbentlig lidt mere frisk bagefter. Den perfekte fødselsdag vil faktisk bare være mig, der lå her resten af dagen. Ej, nu skal jeg tage mig sammen, kom. Det er faktisk første gang, at jeg vågnede alene på min fødselsdag, men en gang skulle vel være den første. Jeg går i bad. Så sidder vi her igen. Det er sgu min fødselsdag i dag. Hold kæft, nogle tørre arme. Det er sjovt, jeg føler intet for 23. Det er som om, det er sådan en ligegyldigt tal. Men der er faktisk én klub, jeg må komme ind på i Aarhus nu. Og sikkert også nogle andre, så altså helt ligegyldigt er det jo heller ikke. Men altså, jeg føler 24, det lyder lidt sejere. Jeg ved heller ikke, hvor godt det er at være 23. 3, det er jo et ulige tal. Jeg har allerede lige lavet min bryn, bare lige så jeg var lidt foran. Men ja, det er min fødselsdag i dag. Hvad står der på programmet? Sille havde faktisk forsøgt at få fri fra arbejde, så det var, at hun kunne være her, så jeg ikke skulle stå op alene og sådan noget. Hun endte så med ikke at få fri, men så er det heldigt, at Christine, hun kunne komme mig til undsætning. Siden i ren panik, sådan de foregår, så var jeg sådan, gud, jeg har ikke nogen planer på min fødselsdag. Hvad skal jeg lave? Så jeg skrev til Christine, om hun ikke godt ville spise morgenmad med mig, og det ville hun heldigvis gerne. Mig og Christine har faktisk været vildt meget sammen på det seneste. Hun er så sød. Nu får I lige hele love story. Jeg møder hende til et event, efter at jeg flyttede her til København. Jeg har mødt hende før, men det har været sådan en gang om året-agtigt. Men da jeg så flyttede, der møder jeg hende til et event. Og så ikke super lang tid efter, der skriver jeg så til hende, om vi skal drikke et glas vin eller et eller andet. Så jeg ender med at tage hjem til hende. Og jeg tror seriøst, jeg var der 7:00 eller sådan noget. Og jeg ender så med at være hjemme sådan noget 2:30-3:30. Fordi vi bare ender med at sidde og drikke en flaske vin og sad bare og snakkede derudad. Virkelig crazy, synes jeg. Og så har vi sgu bare været venner lige siden. Hun er faktisk også en af dem, der ikke kan komme i morgen, fordi hun allerede skulle til en fødselsdag. Så det er lidt ærgerligt. Men nu skal jeg spise morgenmad med hende, og vi skal ind og spise på noget, der hedder Kalabar. Efter det, der skal jeg faktisk til PT. Mig og hende, vi skal jo stille op til det der High Rocks den 23. Og der er del med ikke lang tid til efterhånden. Så selvom det er min fødselsdag, så bliver vi seriøst nødt til at få trænet. Og det sidste, jeg skal i dag, det er i aften, der skal jeg ud og spise med Ida og Sille på noget, der hedder bare pasta. Ligner jeg egentlig en på 23? Jeg tænker, at de fleste vil sige nej, men sådan på et eller andet tidspunkt, hvor jeg skulle også se ældre. Jeg skal have pakket mine ting, for jeg skal faktisk afsted lige om lidt, og jeg skal have pakket træningstøj, og jeg ved ikke hvad. Hold kæft, jeg håber ikke, hun tæller mig til at løbe i dag. Oh my god, hun har set lige, hvad jeg fandt ud for en min dør. Har hun fået en kæreste? Ej, det har hun ikke. Men det kunne have været sjovere. Ja, den er fra Manchester. Så tror jeg, det vist godt, jeg ved, hvem der har sendt det. Jeg har aldrig fået leveret blomster før, hvad foregår der. Ej, hvor er de nuttede. Prøv lige at se, hvor flotte de er. Der er det dem, der har været tidligt oppe for at kunne stille det her ud på mit dørtrin. My protein fam. Ej, hvor er det sødt. Ej, jeg kan slet ikke. Ej, jeg kunne græde, seriøst. Men tulipaner, er det ikke sådan noget, der skal klippes af alt muligt? Det kan jeg sgu da ikke nå. Kan vi ikke bare lige fyre noget vand i den her, så kan vi gøre det, når vi kommer tilbage? Jeg er på kanten til at græde, og det er ikke engang løgn. De er så flotte, seriøst. Jeg har fået pakket mine ting nu, og I skal lige se, hvad jeg har købt. Da jeg var på ferie, der købte jeg de her. Ja, der skal jo så stå 23, ikke? De har lys, fordi jeg tænkte, det kunne være ret cute sådan at tage et billede sådan med dem her i en kage eller sådan et eller andet. Og så typisk mig har jeg siddet og tegnet kanten sort. Den var rød før. Jeg er seriøst lidt speciel på nogle punkter. Let's go. Fun fact, jeg kiggede faktisk på lejligheden her. Det er det, jeg er glad for, at jeg ikke tog. Altså, som i lejligheden lige der, tror jeg det er. Jo, fordi man gik ind der. Glad for, at jeg ikke gjorde. Hallo. Det er virkelig godt ramt. Så godt. Jeg vidste, der var uheld over at blive 23. Trætallet ville ikke det, jeg gerne ville. Præcis, det er trætallet. Det er helt færdigt. Spanske lys. Det er en kanelsnegl. Jeg troede, det var en kardemommesnor. Jamen, smager godt. Thank you.
Men nu tror jeg snart ikke, at jeg græder. Jeg er lige kommet hjem til endnu en buket blomster. Og sådan der, jeg tror ikke, I forstår sådan, hvor meget det betyder for mig at få blomster. Jeg ved ikke, det rammer bare på en anden måde. Jeg ved ikke, jeg kan ikke forklare det. Jeg fik jo også den her vanvittig smukke buket af Christine. Og det her, det er seriøst spot on sådan mig i en buket. Det er det smukkeste, jeg længe har set seriøst. Men jeg må faktisk indrømme, jeg aner på ingen måde, hvem det her det er fra. Så har hun faktisk en kæreste. Lol, det står jo... Ej, okay. Nu er jeg også bare dum. Det står vidderligt sådan lige på kortet. Det er fra mit agency eller fra min manager. How cute. Spændende, hvad det er for en buket. Gud, jeg har sgu da slet ikke. Har jeg vaser nok til alle dem her? Jeg kan slet ikke. Det er lidt for meget af det gode. Jeg tror seriøst, det er det første gang, jeg sådan har fået leveret blomster. Så det er sådan alt for meget af det her. Jeg kan slet ikke håndtere det. Se nu der. Ej, den er også flot. Med dejlig chokolade og kager til tillykke! Mor, hvor er det sød. Ej, det er lige min farver. Har du købt kaffe? Vi har simpelthen fået flere blomster nu. Men Ida, hun kom med den skønne idé, at vi kan tage hendes buket og sådan blande med den her buket. Det kunne være ret flot. Sådan. Venner, se hvad Sille kom med. Gå væk med mig. Altså, mit hjem blev til en blomsterbutik nu. Det er jo helt sindssygt, det her. Okay. Skud til fodboldtrøjefredag og Danmarks bedste fodboldhold. Nå, vi skal bare lige hurtigt have touchet min makeup op. Jeg har været i bad efter, at jeg kom hjem fra min træning bare lige inden. Jeg har ikke vasket hår. I må gerne synes, jeg er klam. Jeg synes ikke, det er klamt, men jeg skal også i bad i morgen, så jeg gider ikke at vaske hår igen i dag. Tager du mascara? Ja, det har jeg allerede. Ja, det må være det. Nej. De to andre. Point op til hvad han spurgte, om vi kørte det? Okay, hun kører godt. Ej, du har gjort det! Man skal høre den her sang på min fødselsdag. I've heard of a love that comes once in a lifetime. How can I be homophobic? My bitch is gay. Hit man in a top hat and my crew jacks. You see the bulging, that see the motion clap when you're throwing it back. We're smoking cigarette, mixing Cody and up with a Finnegan. SOS. Mia's fødselsdag, Justin's fødselsdag. Said I really like the blacks. Den har jeg hørt live. Jeg har også hørt live, jeg så den var bedre. Skal I høre noget sjovt? Så faktisk til, ikke til Justin-koncerten, men det år til Smukfest, der var mig og Silly blevet genforenet. I settle for the ghost of you. Fuck er det? Og så er der lige en pose. Og så kan du så selv justere det der, ikke? En vaskeguide. Tak. Det er dig, der aldrig har vasket tøj i dit liv. Ja, du kan selvfølgelig bruge det her til noget andet, ikke også? Tag kortet først. Den her? Ja. So excited. Svær. Jeg skal ind og se Amager-revyen ved Sille. Nå. Hvad hedder det? Et af gæsterne, der har fået det, at vi skal ind og se Amager-revyen. Så skal vi have kartoffelpizza og drik, og så skal vi på hive. Ja. Og så Coca-Cola dagen efter i seng, fordi det er det, vi altid gør. Ja, Sille har aldrig vasket tøj i sit liv. Er det ikke sygt? Men hun er jo heller ikke så gammel. Fuck, jeg er 3 år ældre end dig nu. Okay, så vi har spist nu, og det var virkelig lækkert. Jeg fik tatar, som var virkelig lækkert. Der var sådan en mega lækker creme indeni. Og så synes jeg, at focaccia-brunnen var mega god. Ja, lige var syge. Og oliven var altså og burrataen. Ja, det var bare faktisk virkelig godt. Faktisk bare det hele. Nej, faktisk også vin. Mm. Så det kan vi godt anbefale. Men ja, og så kommer Mathilde her om halvanden time, tror jeg. Ja, jeg glæder mig til at se hende. Og hvorfor er der så meget politi? Når vi er på Nørrebro, der havde jeg glemt. Ej, det var for sjov. Vi har faktisk lige så meget politi på Amager. Hvis ikke mere, tror jeg. Nå venner, så vi er kommet hjem nu, så mig og Ida, vi skal lige hurtigt lave vores tiramisu til i morgen, fordi så skal jeg ikke tænke på det i morgen. Jeg har faktisk aldrig lavet det før. Der var lige ved at komme blommer i. Bum bum. Hej.
Og så skulle det piskes. Vi tager den sgu her ned først. Er det ikke fucking lige meget, hvad for en rækkefølge det bliver blandet i? Det der sgu da ikke nogen, der ved, hvornår de kommer i hinanden. Nå, men det er bare fordi det der lige skal være sammen først, jo. Ja, jamen vi kan godt hælde det der derovre. Jamen det er fordi det skal gøres i bider, Mia. Ja, fuck det er. Som om den ved, om det bliver rørt sammen i bider. Ej, Mia. Der kan man ikke. Man kan noget med mel. Se, ingen klumper. Miniskål. Hvad ved I? Fun fact. Mia bruger den her som sit stativ. Spørg mig ikke, hvordan. Ja, du ser så lækkert ud. Det er faktisk lang tid siden, jeg spiste en tiramisu. Jeg ved ikke engang, hvorfor jeg tænkte, det skal vi da bare lave. Lidt af den luftige mascarponecreme i et fad, og læg derefter en række kiks, når du står der. De lugter lidt sjovt, hva'? De lugter af tiramisu. Det gør det så godt nok ikke. Det lugter alt fra sunnikiks. Det lugter lidt mærkeligt, sorry. Jamen, det må... Ja, det må være lidt... Okay, vi laver den lige færdig. Altså, det var virkelig wacko. Men den er samlet nu, og så i morgen, inden man serverer den, så skal man bare lige drysse kakaopulver ud over. Good job! Godmorgen, venner. Så klokken den er blevet 9:22, og jeg har inviteret folk til morgenmad klokken 10. Eller det vil sige, at jeg har alle sammen, udover Amalie. Hun kommer klokken 10. Skal vi bare spise morgenmad? Og over natten har jeg fået, både i går og i dag, har jeg sådan der fået 2 afbud til i aften med folk, der er blevet syge og sådan noget. Det er dog selvfølgelig ikke noget at gøre ved. Det er bare virkelig ærgerligt. Så nu er vi sådan, at jeg synes, det er så ikke. Vi er sådan noget, 8 mennesker, der skal den der partybus. Nu kan man sige, at det måske var lidt unødvendigt med en bus. Men vi prøver at få det bedste ud af, at de andre, de siger, at det bliver fucking sjovt og sådan noget, så det skal nok også stadig blive sjovt. Jeg synes bare, det er sådan, ja, jeg kan bare lige se for mig, at den der bus, den parkerer ind i byen, og så går vi 8 mennesker ud, og så er folk sådan, hvor resten? Vi skal nok få det sjovt alligevel. Men nu skal jeg lige have forberedt noget af morgenmaden. Det er faktisk ikke, fordi jeg skal lave så meget. Ida, hun er lige cyklet hen efter alt det brød, som jeg har bestilt, og croissanter og sådan noget. Virkelig sødt af hende, så jeg ikke skulle tænke på det. Så skal jeg bare have skåret noget frugt og sådan noget. Lavet noget kaffe. Ida er kommet hjem med brødet nu. Jeg har de 2 brød til aftensmorgen. Til det der stracciatella, jeg skulle lave frisk presset appelsinjuice. Den smager så godt, den her. Så har vi alle rundstykkerne. Og til sidst har vi bestilt nogle croissanter og nogle af de der pæne, tror jeg de hedder. Croissanter, det er det ikke lækkert? Wow. De er fucking gode. Ej, det ser lækkert ud. Det er sådan, altså. Malle skal være en dag. The last one to the breakfast has arrived. Så nu laver vi kaffe. Ja, det er også. Okay, okay. Det ligner et dobbelthjert. Ja. Altså, mælken gør det, den skal nu, når jeg skal lave mit hjerte. Nu skal jeg bare lige regne den ud, tror jeg. Men der er også et lille hjerte, der den er bare nede i hjørnet. En lille lidt. Okay, kortfest. Jeg føler, jeg har sådan en lille birthday weekend. Jeg har ikke set, når folk holder sådan. Men det har du også. Det ved jeg ikke lige, hvad jeg synes om. Skal jeg læse det højt? Altså Emilie, hun ved ikke, hvad der står der i. Jeg elsker det sådan at skrive, hvor man ikke helt kan regne ud, hvem er det, der har skrevet. Men det er Mille sender varme tanker, men Malle giver den gas med dig. Ja, det er lige der skrev, der var sådan... Der er faktisk bare en helt tredje, der har skrevet. More cute. Og det var lidt synd for hende, hun ikke kunne være her. Hvilket langt sted? Nej. Det skulle vel ikke være... Sådan den har åbnet jeg sidste var. Det gjorde du. Det er den der lysestag til dem, der man skal stable. Så nu har jeg 3. Ej, tusind tak, Malle. You're welcome. Nå, så jeg fik slet ikke stærkt, men vi var lige ude at gå en tur. Så Sille, hun satte os af ved stranden, så gik vi hele vejen hjem. Og så Sille og Ida kørte hjem, så det var, at vi gik alt for mange harp i lejligheden. Og nu skal vi lige til at have slået bordet ud. Hold kæft, mand. Hvor er I gode? Nå, har det været brugt til lidt druk, eller hvad? Jeg har sgu købt ud til dem. Nej. Smukt. Jeg skal lige hurtigt lave det der stracciatella-ost, som vi skal have side dish. Eller skal man bare have en masse mozzarella-kugler, og så blander man det bare sammen med noget fløde. Og så skal det bare stå og trække nogle timer. Jeg kan godt mærke, at jeg stresser helt. Mit hjerte vil ikke stoppe med at pumpe. Jeg føler der så meget. Altså, det er fordi, jeg bare gerne vil have det hele. Det går perfekt. Jeg holder aldrig fødselsdag igen. Too stressful. Den fra Aarhus kommer nok også snart. Eller ja, de sidste fra Aarhus. Melle og Mathilde er også fra Aarhus. Nå, så skal man bare lige rive de der mozzarella-kugler. Jeg tror bare, det er sådan her. Jeg har ikke lavet det før, bare det. Og så skal man bare hælde sit fløde i. Jeg bruger 3 dl fløde til 4 mozzarella-kugler. Det er ret meget faktisk. Og så skal det faktisk bare stå og trække ind til aften. Og så tænker jeg, at jeg kommer sådan revet appelsinskal på. Tror jeg. Jeg skal lige se på det. Og så bare salt og olivenolie. Så er det bare det. Bum bum.
Venner, guess what happened? Jeg har fået en buket med. Det er næsten for meget. Eller det er for meget. Jeg ved ikke engang, hvem det er fra. Har hun fået en kæreste? Jeg har sagt det 3 gange i den her video, hver gang jeg kommer i. Det har hun stadigvæk ikke. Ui. Nå, det er fra Maja. What? Altså, hun kommer senere. Nå. Hun har skrevet, min gave ansøger på mad og kaffe til en lækker brunch på en velfri dato. Og hun glæder sig til at fejre mig senere. Ej, cute. What? Men hvad? Fuck, skal jeg gøre? Det er lidt juicepress, hun laver. Jeg har faktisk tænkt over det. Men ellers så skal jeg bruge den der, men den havde tænkt, at jeg skulle drikke vand af det her. Du gør ærlig godt, det lige. Min idé, det var, at man tager sådan der en serviet, ikke? Og så er det sådan, I ved, folde. Og så med bestikket, der ligger her, ikke? Og så havde jeg set nogen, de havde sådan lavet sådan en sløjfe rundt om. Men det var den ene idé. Men det vi også kunne gøre, det er, at jeg skal have vinglas på, der er nogen, de laver sløjfer på vinglasene. Det kunne vi også. På vinglasene, ja, det synes jeg også på vinglasene. Vi laver sløjfer på glasene i stedet. Heldigvis ikke veninder, der ikke kan snakke sammen. Vi kunne vidderligt blande dem fuldstændig, og folk de vil stadigvæk kunne komme ud af det. Bare træk det. Jeg har ikke engang en til mig selv. Men jeg sidder der. Men det er jo fucking svært. Men det er også fordi, det er så mange forskellige grupper. 20 hours later. Minus et billede. Nå ja, vi har lagt det ene billede. Vi er lige i gang med at lave playlist til partybussen. Og jeg ved bare, vi kommer... Du snakker til din telefon. Nå. Jeg er sådan, okay. Kender du også den? Ja. What? Og vi skal lige have nogle playlists, eller playlists, der snakker MGP-sang. Ja, klar. Jeg er ikke. Nej. Sille, hun kendte den ikke. Vindigt, de kunne The Sisters. Sille, hun kendte den ikke, så jeg sådan, Sille, det er fordi, du er alt for ung til det. Hun er slet ikke den årgang. Og så prøvede jeg for... Hvor er Sille? Hun er 20. Er hun 04? Nej, hun er 03. Jeg tror, hun er 02. Jeg ved godt, det er for sent nu, men du skal sgu vide. Jeg troede også, hun var 02. Det er derfor, jeg siger, hun er lille, jo. Og jeg elsker også den her. Efter og vinter. Det er ikke lige partybus-vibes. Kan ikke lige se, at står eller et kryds. Ej, min ja. Hun er fucking nomineret på HX som Årets Man-Eater. Jeg kan mærke, du brænder for at få lov at sige noget. Nej, skal jeg ikke bare sidde med ryggen til med min GF, tror jeg. Vil du så give en update til den der med ryggen til, eller hvad? Kan man se det? Ja, nu kan man se det. Nå, imens du lige tager dig sammen, så kan jeg lige gøre mig klar. Man kan bare mærke, for jer to, I er så overtrætte. Man skal nærmest ikke sige noget, så griner I bare. Så siger jeg sådan til Nanna, ej, det er lang tid, vi har set den anden i går, siger hun. Så kigger hun bare på musten. Det var til din fødselsdag. Så må vi ikke sådan en halvanden måned siden. Nå, okay. Det er fucking lang tid siden, ja. Det er det, der er sjovt, selvom jeg bor herovre, så jeg ser jeg sådan 3 gange om året. Så når jeg ser det, det gør ingen forskel. Nå, jeg vil gøre mig klar nu, så vi ikke lige pludselig sidder 8 mennesker. Vi er ikke 8 mere, vi er 7. Så vi skal gøre os klar. Hvis jeg lader mit hår blive sådan her, så er det jo bare sådan halvt krullet, halvt flat. Ja, hvorfor gør du det, jeg sagde til dig? Begynd at bruge det der krøllecreme og sådan noget, og ikke børste dit hår. Ja, det er sjovt, du siger det, fordi her den anden dag, jeg prøvede at bruge den der diffuser ting. Men jeg har altså ikke krøllecreme. Nej, fordi du har givet mig den. Har det? Ja, jeg tog jo egentlig den der pose. Nå, var der en krøllecreme dag? Ja. Nå, så tak. Jeg kan bare lige så ikke forstå, at jeg havde samlet sådan en hel pose med ting, som jeg ikke brugt. Og så har Christina så taget den krøllecreme, jeg skulle have brugt. Skal du være håndboldspiller? Ja. Er det ikke fucking cool, hun laver tøj til altså for bestseller? Sådan de bukser, hun har på lige nu, dem har hun designet, og jeg er i butikken lige nu. Det er fucking sygt. Er du designer? Ja. Hvordan kan du være det som 22-årig? Designer elev. Nå, må jeg se dine bukser? Hvad er det for et billede? Jeg designer kun denne. Er det ikke sejt? Hvorfor du har så godt denne? Jeg er meget lille. Det var fordi sidste år til Mies fødselsdag, der havde du også fuld denne. Så hvis I bare kommer ned i væv, så hænger de der. Hun lavede meget tøj, der bliver solgt. Men kun denne. Blev det her øjenbryn ikke ret godt? Jo, det er pænt. Hvad synes vi om nummer to? Er det nummer to, ja. De er ikke for mørke, vel? De er jo heller ikke tvillinger, de er søskende. De er besties. Det lyder, som om I allerede er fulde. Det er i morgen. Klip til i morgen. Kan du måske til noget fra Floor med på arbejde? Og så er jeg sådan, vil du se mig på Floor her på arbejde, så jeg skal stå op på bordene? Mathilde, hun er jo altid den, der står op på bordene på Heidi's. Hvad var hendes nytårsfortsæt? At slappe af. Ej, det kommer så ikke til at ske. Jeg ved altså ikke, hvad jeg synes. De skal bare falde lidt. Altså, man kan jo ikke se, men det der, jeg lige snakkede om, det der med sådan en puffer der. Det gjorde jeg jo hjemmefra for at få mit pandehår til at sidde sådan her. Ja. Sådan sidder det i hvert fald ikke mere. Ej, men slet ikke sådan. Jeg har også taget sådan en volume spray med og sådan noget. Ej, jeg synes, det er pænt. Mathilde, laver du noget? Jeg har lige brug for en, der kan krølle. Jeg kan ikke finde noget spejlvende. Og ikke brænde dig. Nej. Tak. Wow, okay, det var cute. Vand? Ja. Nice. Teamwork. Det er station. Number 1. Det er showet nummer 2. Hvor fuck er Nanna? Åh!
Der sidder Nana og the bitch. Åh oh, nej, nu giver hun mig allergi. Nej. Du kan da godt tage parfume. Nej. Det var jo meningen i går efter arbejde, at jeg bare skulle tage hjem, tage et bad og ligge selvbruner. Og du gjorde ikke nogen delen, eller hvad? Jo, jeg tog et bad, men ingen selvbruner. Det stoppede mig sgu ikke fra at score. Det er så klamt. Okay, venner, så jeg har gjort mig klar nu. Jeg har krøllet mit hår for første gang. Eller sådan for første gang, hvor jeg skal i bilen. Så har jeg taget den her top på. Det er faktisk en top, jeg har haft på 10 millioner gange, men så har jeg sådan vendt den om. Det ved jeg ikke, hvorfor. Det slog mig bare her den anden dag. Det kunne man da også gøre. Så det har jeg gjort. Og så har jeg bundet den her foran. Det er ret cute. Så har den jo en vild pæn ryg, fordi den sådan går ned. Men nu tænker jeg lige, at jeg vil få det der stress. Jeg tæller ud på de her tallerkener, og så vil jeg skære brødet. Og så er Amelie og Ida ned og hente pizzaerne nu. Vi skal også have lavet de der velkomstdrinks. Jeg overvejer stadigvæk, om jeg skal rive det der appelsinskal ud over. Hvis bare det lyder fucking lækkert. Skal jeg lave noget godt kønsel til dig? Det må jeg gerne. Jeg har også en citron. Jeg tror, at citronen er bedre. Citron. Jeg har også citronsaft. Det er så sjovt at se, hvad folk har i køleskabet. Ja, der var også en, der var hjemme med mig på et tidspunkt, hvor der var sådan, jeg kigger altså lige i køleskabet, og sådan, hvorfor? Det er også bare sådan, at du har lagt kartoflerne frit nede i. Det er fucking sjovt. Det er, fordi jeg har så mange kartofler. Se, det ser da meget nice ud. Det er altså ikke min gode side, står det lige på. Ej, det er bare ikke min gode side. Nej, jeg skal også væk med den der arm. Det var en af dem, der er skal jeg gøre. Det er ikke havde arm, det der. Ja, men hvor skal jeg gøre af den? Kan du ikke sætte den om bag i lommen? Bag ved. Nej, du vil ikke sætte din hånd som dag, sådan der. Nå, jo. Er det bedre? Ja. Yeah. Jeg ved ikke, hvordan der skete den fejl, at pizzaerne er blevet bestilt til den forkerte restaurant. Men de er så søde at lave dem til os nu. Det er stedet, som pigerne tog hen for at hente. Så vi er lidt forsinket. Men nu starter vi på de her drinks, fordi vi skal lige have dem til at smage godt. Og vi ved ikke, hvordan endnu. Det, vi har at gøre godt med, det er en esti, noget hyldeblomstsaft og dansk vand. Dansk vand, vi får ikke at gøre det for sødt, tænkte jeg. Hvis jeg kan finde ud af at åbne den. Og en er jeg bange. Den kommer nu. Hvor var den ikke virkelig voldsom? Jeg ved ikke, hvor meget der skal være. Okay, den her, det er vores tester. Prøv lige at smage, inden vi begynder at hælde. Jeg synes, den smager godt. Og det smager meget godt. Ja, det smager hyldeblomst. Og så lidt champagne-agtigt. Ja, en champagne med hyldeblomst. Nå jo, jeg havde glemt, der kom flere folk. Altså, hvordan kan de alle sammen komme efter hinanden? Ej, det ser godt ud. Hej, din mor. Skal vi sige hej til dig? Hej. Okay, de bliver da meget cute. Ej, den er altså virkelig god. Det kan I godt lave derude. Jeg lige se, hvad nyt er. I skal lige se, de har virkelig seje drinks. Jeg har fået af nogen, jeg gik på gym med faktisk. De har lavet den her drink, der hedder Pre. Mega seje flask. Og så den her med rød æblesmag. Vi venter bare lige på Ida. Jeg vil bare sige, at der er det der stracciatella eller noget brød. Pizzerne tænker jeg, vi kan sende dem rundt, og ellers så stiller vi dem herover, hvis det fylder for meget. Så har jeg lavet tiramisu til dessert. Så har Sille et eller andet kahoot på et tidspunkt. Og så bliver vi hentet 10:45. Sille siger, hvis man brækker sig i bussen, så får man en bøde på 500. Så det er on your own, hvis I gør. Nå ja, jeg har sådan et irriterende kamera, der følger mig hele tiden, så Nej, det var bare det. Hej. Jeg har pakket min gave ind i mit pudebetræk. Ja, det er så typisk, ja. Jeg elsker, at I sådan, fuck kortet, vi skrubber på det. Nej, vi er fandt ude i køkkenet. Nej, det er det sjoveste, jeg har. Nej, men jeg kan faktisk, jeg ved ikke, hvad for noget af det der. Nej. Så den er godt pakket ind. Nej, det var jo lige den skål, jeg ønskede mig. Jamen, jeg tænkte sådan så til salat og sådan noget. Den passer lige ind. Ja, ej, stil. Tak. Ej, de er så cute, de her små kort. Cute. Nå, man skal gøre sådan noget. Hvordan I alle sammen bare så... Nej, hvor er de fine. Ej, er det sådan nogle hoops? Ej, flotte. Ej, de er faktisk flotte. De er lige mig. Åh, ej, det er ret sejt. Det har jeg faktisk ikke. Så ser sådan ægte hår ud. Nej, ej, det er pænt. Nej, det er jo ind i dine ører. Den er i mit øre. Nej, Frank, du har sådan en kop, sådan en hakæld, det er der, den skal sidde i. Jeg tror, at hendes ører er for store. Det fik jeg på kamera med til. Tak for gaven. Hvad er det fra? Det er mig. Hvad siger du så? Fordi det er gavepapir. Nej, julepapir. Nå. Det skulle da gave. Det her kan jeg kende. En ged. Hvorfor kan du kende det?
Det er lidt kæber. Se, der er du i hvert fald ikke jyde. Alle vidste. Så skal vi ind og drikke kaffe. Ja. Yeah. Jeg inviterer dig med sådan noget der. Åh, det er jeg glad for. Gik du bare derind og var sådan, laver I gavekort? Ja, det er fordi, jeg havde hørt det lidt. Nå, altså, kan I lave et gavekort til mig? Ja, ja, så tog han iPad'en frem og det hele. And this one, det var fra dine forældre. Det er nok lidt mere, det er indflytter, lidt mere indflytter. Åh, den dufter godt. Ja. Har du fået en gave af dine forældre endnu? Nej, de sendte mig et billede, så skrev de, dine gaver står klar. Sådan, tak. Vi ses om en måned. body lotion. Det dufter så godt, trombosting. Nej, er det et lys, der dufter sådan? Men det er en anden duft. Det er vanilje, tror jeg. Ej, tusind tak for gaverne, piger. Skal jeg lige gå rundt og gramme jer alle sammen, eller hvad? Ej, det vil jeg gerne. Jeg håber, den kan bruges. Okay, venner, så jeg skal lige have lavet tiramisuen færdig. Eller det vil sige, jeg skal bare lige have drysset kakaopulver udover, og så har jeg købt sådan små lys. Jeg tænker bare, hvis der også sætter nogen i. Den kan ikke holde til at synge så længe, må jeg være ærlig nu. Prøv at se, hvor langt de brænder ud. Inden jeg overhovedet når at puste, så er de væk. Første gang nogen har lavet en dessert til mig, hvor jeg kan lide det. Jeg synes bare, at jeg spørger meget. Så om 2 år. Har I godt hørt om dengang Christina, hun serverede for gamle drinks? Okay. Det der blå, der er en isbjørn. Det var sådan flere år for gammel nærmest. Fordi jeg drikker ikke sådan drinks, og så tænker jeg bare, at jeg tog bare noget, jeg havde skabet. Og så laver hun isbjørn, og så drikker vi altså med den, og sådan... Alle kigger bare på hinanden. Så fandt ud af, at det var alt for gammel. Ja, jeg fik en tredje plads ud af 4. Mia tabte. Nej. Det er både sygt for. Jeg vil bare sige, at når jeg skriver playliste, er det den der playliste. Der bliver snakket om. Så kommer nogen af spørgsmål. Hold op, hvem sagde det? Så vil jeg sige, at der kommer nogle hints. Nå ja, mine forældre har prøvet dem. Jeg slår hende ihjel, hvis der er, at der er noget slet. Hvor mange? Hvilken hårfarve har Mia naturligt? Ej! Ej, det kan jeg ikke se på. Mia skrev en selv til Christina tilbage i folkeskolen. Hvad står der? Hej, jeg skrev en hun må gerne dele kæreste. Det er det gode venner at gøre, ikke? Om det var på grund af massøren, eller om det var reelt for massagen, vides ikke. Hvad er Mias red flag ved venner og fyre? Jeg vil faktisk sige et red flag både ved venner og fyre. Og det er 100%, hvis det er det. Før Mia flyttede til Sjælland, har jeg sagt rigtig.dk, var der en årsag til hun ekstra tit kom over? Hvad var årsagen? Hvad hedder de to fodboldklubber, Mia har spillet i? Okay, det ved jeg godt. Nej, jeg smager forkert. Du har ikke spillet i Viby. Det ved jeg, hun har. Hvor ved det, hun Frederik? Spørg Frederik. Hvilket postis var der med fyren, som Mia mødte i filmen? Det har vi jo snakket meget om. Ej, hvorfor jeg ved, hvorfor jeg troede, det var ham fra filmen i Viby. Nej, jeg står bag det der billede. Åh, jeg gjorde Mia der. Jeg fik mig en red, og du turde ikke svare, det var det samme. Den dag. Der har du jo set den, og bevidst ikke svaret, fordi du ikke gider. Her, der tør mig ikke. Ja, jeg løftede ham not on red. Det var mig, der prøvede at overtale os til en date med ham. Okay, men jeg kan ikke finde ud af at tage ølbøjen. Nej, nej, det har du ikke gjort. Nej, nej. Det er sjovt, det der ord. Hvilken festival er det? Super. Så er det fint, at jeg har. Men jeg vil stadig godt protestere mod den der med Viby. Hun har ikke spillet Viby. Cheers! Ja. Vi skal drikke mange vejer, mange flere, end vi plejer. Cheers! Skud til Aarhus, drengene!